Hej alle sammen, det er mig igen. Øh, det er min anden dagbog i dag, og det er anden dag. Øh, vi havde et test i dag på 4 km, og det gik udmærket. Jeg havde en tid på 17 minutter og 37 sekunder. Noget, som jeg synes var okay. Ikke prængende, men jeg synes, det gik godt. Og jeg kunne følge med det meste af vejen. Jeg lagde nok lidt for hårdt ud, men det er kun min egen skyld. Angående min mave, så havde jeg lidt ondt i den derude på ruten. Men lod det ikke påvirke så meget. Så var der en god stemning ellers hele vejen rundt. Jeg synes selv, at jeg gav mig max, og det var også det, der skulle. Så det var godt. Lige nu der er jeg træt, og jeg har ondt i hovedet, og føler mig brugt. Men det er kun godt, og det er også det, der skulle til. Jeg har drukket en masse vand, men tilsyneladende så er jeg stadigvæk ondt i hovedet. Siden da vi var færdige. Så jeg tror bare, jeg skal drikke en masse vand mere og gå tidligt i seng, og så håbe på, at det er væk i morgen tidlig. Ellers ved jeg ikke lige, hvad jeg skal gøre. Panodiler gider jeg ikke spise. Det får jeg nok af. Ellers. Så er der... så er det vores træningsprogram, vi skulle lave. Vi har lavet for næste uge og frem. Vi får mere tid til det næste uge. Men vi lagde en hurtig plan for næste uge. Og den ser ud til, at vi skal i svømmehallen 3 gange, i styrkecentret 2 gange. Og så bliver det nok til nogle individuelle løbeture. Vi skal i svømmehallen mandag, tirsdag og fredag. Mandag, der skal vi tage vores test, vores 400 meters test. Og så skal vi nok svømme lidt ekstra og tage nogle baner og køre lidt teknik. Vi har 3 timer i svømmehallen der. Og så har vi tirsdag, der har vi 2 timer, og der skal vi nok lave noget svømmeteknik. Nogle armtag og noget vejrtrækning og sådan lidt af hvert. Så har vi fredag, hvor vi også skal i svømmehallen. Der skal vi nok bare tilvænning til vandet og se hvordan det er. Og der bruger vi nok en time eller sådan noget. Tirsdag og onsdag og torsdag bliver det. Der tager vi ned i styrketræningscenter og træner arme og ben og kører dem igennem, sådan at de bliver godt brugt. Og fredag bliver også brugt lidt mere som restitution efter en hård uge, tror vi. Så er der weekenden i næste uge, der ser det ud til at være noget individuelt. Og det er nok der, at mine løbeture de kommer ind. Og det er der, jeg vil bruge mine løbeture. Så jeg skal ud og løbe lidt i weekenden, tror jeg, regner jeg med. Men nu må vi se, hvordan jeg har det. Det bliver en hård uge, men med en masse idræt, og jeg glæder mig bare til at komme i gang. Med en rigtig træning. Det her var bare en test i dag. Så nu begynder forbedringen allerede. Der ligger allerede, vi har allerede sat nogle tests.
for 4 km løb igen om noget tid. Og som er en deltest i om det er den rigtige træning, vi får, eller om det ikke er. Og om vi kan bruge det til noget, det vi render og laver. Så den kommer allerede i starten tæt på nu her. Og det glæder jeg mig til, fordi at, jeg håber allerede, at jeg kan se nogle fremskridt nu her inden for noget tid. Det håber jeg. Men det var vist alt for mig. Så kan I have en god weekend, og dyrke en masse motion, og pas på jer selv derude. Hej.